Jeg er i Sydspanien og kører den nye Porsche Boxster GTS. Og jeg knus elsker GTS-konceptet. Det vender jeg tilbage til. Det, der er forskellen på en almindelig Boxster og en Boxster S og en GTS, er, at den har fået flere hyper. 365 hestekræfter. Så er momentkurven bredt ud over et større spænd. Og så har de hældt alle mulige funky, fancy, stod der 60 km i timen der. Godt. Funky, designelementer. Der er rigtig meget indfarvet sort i lygterne, på spoiler osv. osv. Og herinde i kabinen har de simpelthen sourcet alt, hvad de kan source ind i Alcantara. Så lige meget, hvor vildt man kører, så har man greb med svedige håndflader, hvis man er ved at vælte eller noget. Det er forrygende. Tilbage til GTS-konceptet. Det er rigtig godt. Ham, der overhældede os der i Panameraen, han havde ikke set 80 km i timeskillet. Jeg er også så lovlydig, det derfor. Nej, det jeg godt kan lide ved GTS-konceptet, det er, at oprindeligt, det starter tilbage fra 1964, hvor at den første 904, og her ved Porsche nørder, der ved, hvad 904 er, blev en lille smule våd i trusen, fordi det er nok den smukkeste Porsche, der nogensinde byttet. Den stillede op i det, der hedder Targa Florea, som er sådan et 3-4 dages løb på Sicilien. Det er ikke specielt afgørende. Men det var en racerbil. Det der er, når man kører race i en racerbil, og dengang der kørte varet løbet til 3-4 dage, der var det pænt anstrengende at sidde i en støjende racerbil 12-14 timer om dagen i 3-4 dage i træk. Så de der racerkører, det var jo tæt på tortur. Og der fandt Porsche ud af, at man blev nok nødt til at forsøge deres tilværelse med en smule luksus. Og deraf opstod GTS-konceptet. Tanken var, at det skulle være en racerbil, men med komfort nok til, at du rent faktisk skulle holde ud og køre i den i nogle dage. Så det er det, der er udgangspunktet, og det er det, der gør, at jeg elsker GTS-konceptet. Det, der så er sket over tid, er, at GTS er gået hen og blevet lidt mere komfort og lidt mindre racerbil. Så nu er det i virkeligheden mere en lidt mere pumpet udgave. Den har altid GTS-udgaven, har altid lidt mere kræfter. Det har den her også, 365 hestekræfter, som sagt. Men de har været så gavmilde med luksusudstyret, at den rent faktisk er 50 kilo tungere end en Boxster S. Og det synes jeg jo er ærgerligt, da jeg er poetansk indstillet i forhold til de her biler. Jeg kunne jo godt tænke mig, at den rent faktisk havde været både mere kraftfuld og samtidig lettere end den almindelige. Men det er sådan en nørde poetaner tankegang. Den er stadigvæk hurtigere, en marginal hurtigere fra 0 til 100, og på den berømmede Nürburgring Nordschleife. Ja, det var så sagt på dansk med tysk accent. Nordschleifen, lad os bare holde os på dansk, som er en omkring 20 km lang racerbane i Eifelbjergene. Der er den 2 sekunder hurtigere end Boxster S. Og det er, vil sige, at den er 7 minutter og 40 sekunder om det, i stedet for 7 minutter og 42 sekunder. Så det er ikke fordi, at du kommer så meget hurtigere hjem fra arbejde ved at vælge en GTS. Men hvis du ser på, hvad de får pengene, så er der måske en god, så er der god ræson i at vælge GTS, fordi den koster godt nok 200.000 mere, men du får rigtig meget ekstra udstyr for de penge. Og så får du en sportsundervogn, og så er den i øvrigt også sænket 10 mm. Som gør den endnu mere sporty. Men jeg vil sige, vælg den, fordi at du får rigtig meget mere udstyr for pengene, måske mere end fordi den er den skarpere sportsvogn. Men selvom 50 kg tungere, så er jeg stadigvæk ellevild med GTS-konceptet, og GTS'en er stadigvæk den bil, du skal vælge, lige indtil de vælger at lancere en spider-udgave af Boxsteren. Men om der kommer sådan en, det må vi vente og se. Indtil da er GTS helt klart den fedeste Boxster, du kan vælge lige nu.